Hej og velkommen til tredje lektion i serien om responsive web design. For at vende tilbage til den figur, jeg har vist tidligere omkring 12 column grid, så har jeg i det her eksempel, der har jeg vist, hvordan man kan indsætte et element, som er en halv sidebredde. I kan se, at jeg har to elementer. Først så har jeg et element, der har klassen row, og så har jeg et element, som der har klassen col 6. Og col 6, det betyder, at det her element, det har en bredde, der svarer til bredden på 6 kolonner. Og I kan se i markupen ovenfor, der kan I se, hvordan man udfører det i praksis. Her der har jeg udvidet eksemplet en lille smule. Så vi har nu to rækker. Og i den første række, der har vi igen det her samme element, som vi havde før. Og derefter, så har vi et element, der er col 5. Det vil sige, det er 5 kolonner bredt. Men det er blevet tilføjet en offset på 1. Det vil sige, der er en kolonne til venstre for det her element, som er blank. Og nedenunder, så har det er bare for at vise, hvordan rækker fungerer. Jamen, så har jeg en række med et element, der er 12 kolonner bredt. Det vil sige, samme bredde som selve siden. Til sidst har jeg et eksempel, hvor jeg viser, hvordan man kan putte de her elementer ind i hinanden. Altså næste dem. Her der er kun en række, men jeg har delt den række har jeg delt op i to, hvor jeg laver to kolde 6 elementer. Og hver af de elementer, den til venstre, har jeg delt op i en tredjedel forhold ved at bruge en kold 2 og en kold 4. Og den til højre har jeg delt op i to lige store halvdele med kold 3 to gange. For at opnå det her, så skal vi bruge nogle grundelementer. Vi skal lave nogle rækker. Og det gør vi sådan set bare ved at bruge den teknik, der hedder ClearFix. Og hvis du ikke kender den, så vil jeg foreslå, at du prøver at google lidt på den. Det er en meget basal teknik, som man bruger rigtig, rigtig meget. Lige så snart man forsøger at lave layouts, hvor man bruger floats. Fordi når man floater et element, så bliver det taget ud af sidens flow. Og det betyder, så ved browseren ikke længere, hvornår det her element det slutter. Og det resulterer i, at man kan få rigtig mange problemer med overflow, hvis man ikke forstår, hvordan man bruger ClearFix. Men det er sådan set bare det, vi bruger vores rækker til. Så vores kolonner, dem sætter vi til at have en bredde på henholdsvis 80 pixels, 160, 240 pixels osv. Og så har jeg vist, hvordan man kan lave en klasseselektor, der vælger alle klasser, der starter med kold streg et eller andet. Så det kunne være kold 1, 2, 3, 5, 12, eller det kunne være ord, eller det kunne være alle mulige forskellige ting. Men det er bare en måde at ramme alle de klasser, som vi har lavet ovenfor, og sætte dem alle sammen til float left, så vi slipper for at skrive width 80 float left, width 160 float left osv. Til sidst, så for at lave vores offset, så bruger vi samme teknik som til kolonnerne, offset streg 1, og så sætter vi margin left til 80 pixels for den første, 160 for den næste osv. Og vi skal selvfølgelig bruge 12 kolonner og 12 offsets for at opnå vores 12 kolonne layout. Men lad os komme videre til kodeeksemplet. I kan se, at jeg har lavet et lille fiktivt site her, der handler om at sælge suppe over internettet. Det er temmelig rodet, så det skal vi have løst. Og det har vi tænkt os at løse ved at prøve at lave det her grid-system, som jeg har snakket så meget om. Godt. Så jeg har forberedt noget HTML herop og en lille smule CSS for at få det til at se ud, som det ser ud der. Og det kan I finde på CodePen. Og hvis I sidder fast i en af de her øvelser, så kan I bare hoppe videre til den næste ved at tage den næste lektion på CodePen. Så der er ikke nogen undskyldning for at sidde fast. Godt, for at lave vores grid, så skal vi starte med at lave rækkerne. Og jeg har snydt lidt hjemmefra, så jeg copy-paster lidt, og så kan I se, der har vi vores ClearFix. Den ser sådan der ud, og hvis det går lidt stærkt en gang imellem, så skal I ikke være bange for at pause videoen. Godt. Så har vi i hvert fald vores rækker på plads. Så skal vi have lavet vores kolonner, og det kan vi gøre på den her måde. Så vi laver en kolonne, og så laver vi float left, og så laver vi width 80 pixels. Og så er det jo heldigt, at vi har copy-paste, fordi vi skal altså lave 12 af dem her. Nej, ved hvad, det gider jeg simpelthen ikke. Hvis I lægger mærke til den her editor her, så kan I se, at den er sat til SCSS. Det betyder SAS. Og det er en slags udvidelse til CSS, man kan bruge til at få nogle ekstra funktioner til CSS. Fordi I kan godt se, at hvis jeg skulle skrive alt det her, så ville det hurtigt tage lang tid. Og nu skal jeg prøve at vise jer, hvad man kan bruge SAS til blandt andet. Jeg har forberedt en lille stum kode her, som I kan se en 4-5 linjer.
Jeg mangler lige at forberede et par små ting, fordi nogle af de ting, man kan med SAS, det er, at man kan lave variable, ligesom man kan i mange andre programmeringssprog. Og I kan se, at jeg har en variable her, der hedder columns, og jeg har en variable hernede, der hedder width. Og det er simpelthen fordi, jeg har designet det her, sådan, så det er lidt fleksibelt, så vi nemt kan ændre bredden på siden, og vi nemt kan ændre, hvor mange kolonner vi arbejder med. Så hvis jeg nu laver en variable, der hedder width, og sætter den til 960 pixels, og jeg laver en variable, der hedder columns, og sætter den til 12. Så kommer der her til at stå 12, og hernede så kommer der til at stå 960. Jeg tror jo, at jeg skal skrive 960, og ikke 960 pixels. Og det vil sige, at den her den starter ved 1, og så løber den op til 12. Så den kører 12 gange i øjeblikket. Og for hver gang den kører, så laver den en klasse, der hedder kold-streg, og så tager den i, som er vores iterator, altså vores tæller, som tæller op efter fra 1, 2, 3, 4 osv., og så sætter den ind her, så der så kommer til at stå kold 1 første gang, kold 2 anden gang osv. osv., osv. Og her er der en lille formel, så hvis vi tager bredden og dividerer den med antallet af kolonner og ganger den med vores iterator, så får vi henholdsvis 80, 160, 240 osv. derop efter. Og så har jeg sat float her, det er faktisk lidt fjollet, lad os lave det om. Så bruger vi i stedet for den klasse, som jeg viste lige før, der ser sådan her ud, hvor vi går ind og selekter alle klasser, der starter med kold streg et eller andet. Og så skriver vi float left på dem. På den måde så slipper vi for at skulle rette float left flere steder i vores CSS. Det skal kun rettes ét sted. Det er rigtig god praksis at gøre det på den måde. Og nu tænker jeg, fordi det her det er sådan en løkke, der kører og sådan nogle ting, så tror jeg måske godt, jeg vil have den i bunden. Fordi ellers skal man bladre forbi alle de klasser, der bliver spyttet ud hver gang. Og så en smart ting, der er her på CodePen, så kan man lige gå ind og se et preview. Det vil sige, her der har den taget min SAS og lavet den til valid CSS. Og hvis vi scroller ned i bunden, så kan I se, så har vi vores kolonner. Kol 1, 80, 160, 240 osv. Jeg kan se, at jeg har lavet en fejl. Jeg tror faktisk, jeg skulle have skrevet pixel på de der 960. Lad os lige prøve det en gang. Yes, det virkede. Så I kan se, at det her, det ligner noget valid CSS. Godt, nu har vi rækker, og vi har kolonner. Skal vi prøve det af? Vi kan se vores logo herover, det er alt for stort. Det skal laves mindre. Vi finder logoet op i vores markup. Det sidder her. Og så siger vi, det vil vi gerne have til at være kold 2. Se, så blev logoet mindre. Super fedt. Vi vil også gerne vi vil faktisk gerne kunne rykke logoet ind, så det ikke sidder klistret helt op til venstre siden. Så derfor så skal vi bruge vores offset. Lad os prøve at kigge på det. Så jeg kan gå i gang, og så kan jeg lave offset-1 og så skal jeg til at lave offset 1, offset 2 og så videre, så videre, så videre, så videre. Må ikke vi kunne bruge den her lykke, vi har hernede. Så hvis vi nu gør sådan her, offset streg, og så sætter vi vores iterator ind. I ved den her, som kommer til at være 1, 2, 3, 4 osv., alt efter hvordan den kører op. Og så sætter vi margin left til at være. Og den skal jo bare bruge de samme værdier som bredden på vores kolonner. Her er det bare margin i stedet for, så den kan vi kopiere derop fra. Og hvis vi går herover og kigger, så kan I se, vi har vores offset her, og vi har vores kold, og det ser jo pænt ud. Og hvis I bliver lidt skræmt af det her SAS, så skal I være absolut velkommen til bare at tage CSS'en her og kopiere den, eller skrive den i hånden, eller hvad hulen I nu vil gøre. I behøver overhovedet ikke at bruge SAS. Jeg synes bare, det er en kæmpe hjælp, specielt fordi at der er sådan en lille smule tidspres på, når jeg laver de her videoer. Alright, nu kan vi tage vores logo, og vi kan flytte det ind en tak til venstre. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Det burde virke. Sådan er det, når man bruger sådan online værktøjer, så altså nogle gange, så kan det... Okay, det virkede, når jeg fjernede den. Så prøver vi at tilføje den igen.
Nu virkede det. I kan se, at vi har det her problem af logoet. Der er netop et problem med overflow. Den flyder ud over den her lyserøde en. Det er fordi, vi ikke har erklæret nogen række, som den her den ligesom hører hjemme i. Så den række, den skal vi have sat. Den sætter vi på det her element. Og vi skal have lavet en række nedunder. Prøv at sætte en række på det her element. Så ved vi, at vores nav, den sidder hernede. Og så vil vi gerne have den her tagline, den vil vi gerne have til at sidde over til højre. Jeg skal se en gang. Tagline, den har vi her. Jeg tror, den skal være 4 bred. Det ser sådan der ud. Det ser meget pænt ud. Og så lad os prøve at give den en offset på, lad os prøve med 3. Ej, jeg tror, den skulle være 4. Ja, det passer ret godt med det, som jeg gerne vil opnå. Så har vi vores navigation hernede. Jeg synes ikke, den skal sidde klistret ud til højre, så lad os prøve at løse det. Så vi starter med at lave en bredde på den. Lad os prøve at lave den kold 6. Og så hvis vi giver den et offset på 5, så skulle den gerne matche op. Det gør den. Den sidder rigtig ud til højre nu. Fantastisk. Så bliver næste step, I kan se de her forskellige, vi har noget tekst her. Det bliver svært at læse noget tekst, når det er så bredt. Det er meget nemmere at skimme, hvis man laver det lidt smallere. Så lad os prøve at gøre det. Så vi har vores tekst her, og så har vi her, der laver vi vores række. Og så lad os prøve at lave en kold 8, offset 2. Så har vi to elementer herude, 1, 2, så har vi 8, og så 8 plus 2, det er 10, det vil sige, så ved vi, at der er 2 tilbage herude. Den prøver man ikke at deklarere. Fint. I kan se, hvor hurtigt det går. Når først vi har lavet det her grid-system, så går det super hurtigt at lave layouts. Her der sad faktisk allerede en row-klasse tilbage fra tidligere. Men nu kan jeg vise jer et smart trick, man kan her på CodePen. Det er inspireret af Sublime Text, som jeg ellers bruger til at sidde og kode i. Man kan holde på min Mac, der kan jeg holde command nede. Jeg ved ikke, om det er control eller hvad det er på en Windows PC. Det er det sikkert. Og så kan jeg trykke flere steder, og så får jeg flere cursorer på den her måde. Så kan jeg gå ind og redigere 3 forskellige steder på samme tid. Godt. Jeg tror, de her de skal være 2 brede. Alright, det bliver meget smalt derude. Så lad os få en offset imellem den. Offset 1. Fint, nu er de offset, men jeg tror den første, nu valgte jeg lige her, bare ved at markere, så er den sluppet de 3 andre. Den tror jeg, jeg prøver at sætte til offset 2. Lige præcis, det var sådan, jeg gerne ville have det til at se ud. Og sådan kan vi fortsætte resten af siden ned. Jeg har desværre ikke mere tid nu, men jeg foreslår, at du prøver at gå ind og kigge på den næste CodePen, hvordan den ser ud, så kan du få lavet layoutet færdigt.